hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Viborg, vi vil genopstå. I dagens afsnit, der skal vi spille den sidste kamp, inden vi går på vinterpause. Det betyder, at... jeg har ikke nogen briller på. Vi tager det briller på. Det betyder simpelthen, at vi har faktisk spillet den halv sæson. Siden sidst har vi jo... vi tabte 2-0 sidst mod Næstved, må det være. Så lavede jeg en venskabskamp, for jeg havde en masse spillere, der skulle på noget... landsholdskampe. Og derefter, efter 7-0 over Birkelse, jamen så skal det med love for, at det kun er gået en vej, og det er fremad. 3-0 over Thisted. 1-0 over fra Marmor. 3-0 over Roskilde. 4-1 over Silkeborg. 1-0 over Helsingør. 1-1 mod HB Køge. 1-1 mod Hvidovre. 4-1 over Fredericia. 3-1 over Næstved. Ej, Nykøbing. 2-1 over Næstved. Og 2-1 over fra Marmor. Og sidste gang vi var med, der så vi jo, at Næstved, de var med oppe i toppen. Det kan så afsløre, at det er de ikke mere. De ligger nummer 7. Vi ligger klar i spidsen nu med 41 point. 12 vundet, 5 udgjort, 1 tabt. Fredericia ligger på anden pladsen. Og det ser jo meget lovende ud nu. Hvis vi lige sådan skal tage de spillere, der har gjort det bedst i PT. Jamen så har vi topscorer, det er faktisk Emil Schiel. Spiller rigtig godt. Alexander Fischer har spillet bedst. Flest til sidst, også Alexander Fischer. Jeppe Grønning med bedst gennemført aflevert rated. Flest kamp og spiller. Emil Schiel, flest skolekort. Jeff Mensa, og så har jeg fået et par røde kort også. Der er nogen, der skrev til mig, hvorfor jeg brugte Fischer som højre bak og Knudsen på venstre. For de mente, at Fischer han er venstre bak. Det vil så lige sige, at Fischer han er faktisk højrebenet, og Knudsen han er faktisk begge benet. Det vil sige, at det vil være meget bedre for mig at bruge Fischer til at lave indlæg osv., på den her venstre bakke, frem for at han skal ind i banen og skyde, hvilket han ikke er så god til. At det så blev gjort i virkeligheden, det er jo så ikke mit valg. Det er jo Steffen Højer, som er træner nu, der har valgt, at man vil spille med en venstre ben på, eller hvad hedder en højre ben på venstre bakke, hvilket jeg ikke heller forstår. Det er jo altid en ulempe at gøre. Men sådan er det. Vi har døjet med en del skader. Mikkel Akker har været ude rigtig lang tid. Han blev skadet i, skal jeg prøve at se, Fiat-tegnet og Silkeborg i september, så har man faktisk undværet det meste af sæsonen indtil videre. Mille Vestergaard har også været skadet et godt stykke tid. Han har været skadet i, jamen, hvad har han været, 4 uger har han været skadet. Frederik Brandhoff har også lige været skadet. Han har været skadet i, lad os prøve at se, 4 uger. Niklas Røgkær var vist også skadet lige en kort periode, 4 uger også, og ja. Så vi har måtte lave lidt om i truppen, og lidt om i opstillingen nogle gange undervejs. Men nu skal vi til dagens kamp, det er det sidste kamp inden vinterpausen. Det bliver mod Lyngby. Vi skal lige have sat en startopstilling, det gør vi herinde, sådan. På mål, Ingvar Jonsson. Nu har Fischer, han har været lidt småskadet. Det vil sige, at vi er nødt til at stille med Jakob Bunde som højre bak. Jakob Dehn på midten sammen med Nikolaj Lett. Ikke spillet særlig mange kampe heller. På venstre bak, jamen, der stiller vi med Olaf Fredsted, som heller ikke spiller så meget. Så spiller vi med Emil Thiel på felt-til-felt positionen. Jeppe Grønning, som dybdenlæggende, han har også været skadet et stykke tid nu. Jungbin Park på højre. Offensiv midt, der stiller jeg med Jens Jakob Thomasen. På venstre kant, der stiller jeg med Røgkær. Så er det helt op foran, der stiller jeg med Christian Moses. Han har scoret 2 mål i sæsonen, det er ikke fordi, det er fremragende kvaliteter på nogen som helst måde, men i mangel af bedre, så er vi nødt til at gøre det sådan. Og vi har en del spillere ude, det vil sige, vi er nok nødt til at tage Fischer med, selvom han ikke er helt klar, men så må det jo blive. Men i hvert fald, vi er klar til dansk kamp mod Lyngby lige om lidt. Så er vi klar til dansk kamp mod Lyngby. En kamp, vi er favoritter til at vinde.
Det skulle vi også meget gerne. Sådan der, kom så gutter. Sådan der, så er vi klar. Og i og med, at vores sæson går så godt, så er det jo en fornøjelse at se vores hold spille nu. Det må jeg bare sige. Bunde med den... Ej, nej, nej, nej. Der er frispark, mand. Kolo. Kom nu, få den væk. Kom nu, drenge. Sådan der. Godt grønning. Thomasen. Omstilling til Højkjær. Skal det skydes? Det gør han også. Uff. Tæt på. Kolo. Godt reddet, Jonsson. Lyngby ligger nummer 6 lige pt. De er faktisk lige fyret deres træner. Så det, kan jo, det er jo kun en fordel for os, kan man sige. Så, ja. Kom så, drenge. Der sker ikke så meget. Let. Præstet. Kom nu frem med den. Gør nu lidt lettere. Så, Moses. Så skal der skydes. Det er godt nok, stor staten Lyngby har her i. Sådan ser det ikke helt ud i virkeligheden. Hvis du med det. Ah, det blev ikke til så meget. Bunde. Ligger den ind over. Røgkær. Moses. Ej. Det skal der være ordentligt på i stedet for det der. Fristet. Prøv at lægge den ind imod midten. Der er ikke nogen til at tage den. Og den anden. Sådan, sådan. Sikke en takling for Thomasen. Så er det Ciel afsted. Moses. Skyd. Øj, han spiller ringmand. Det er helt vildt. Røgkær med indlægget. Moses. Og snoveren. Spiller lidt til Thomasen. Den. Røgkær. Skal det skydes? Ja, jeg bad jo selv om den. Jeppe Kjær. Godt forsvarsspil. Bliv ved. Hjørnespark til Lyngby. Simonsen med hjørnespark. Kommer ind over, at Jensen har taget bolden. Er det godt. Godt at se Jensen. Jeg har haft lidt problemer med, at de har været meget aggressive. Måske lige en tand for aggressiv. I sidste kamp, der havde to udvisninger på grund af dobbelt gul kort. Så skal også lige passe på, at vi ikke får alt for mange røde kort i sådan en sæson her. Fint nok, at vi spiller aggressivt. Det kan jeg godt lide, men... Ah, altså nu lige... Kom nu. Jeg har alle mand med hjemme. Kom nu. Det var dem tæt på Lyngby. Blev han også skadet af. Det kunne han ikke holde til. Kom så. Ja, Jumbin Park. Skyd! Det er ingen. For hulerne. Jonsson. Den. Så bare frem med den. Lige nok det. Så der. Thomasen. Jumbin Park. Skal der skyde? Ah, okay. De irritiserer ikke helt, hvor de skal, de der skud der. Ja, ja. Fint nok. De spiller fint nok. De mangler bare lige det sidste. Jeg synes ikke lige, at Christian Moses han har lige lidt været op til det, han skulle. For at være helt ærlig. Godt nok skulle mange bolde lidt langt ved siden af. Godt for os at spille der. Bunde med et indkald. Ej. Kom så. Nej. Nej. Køring. Fristet op med bolden, det er godt. Moses kan ikke få noget af den. Okay. Skal der en skiftning? Moses han ryger simpelthen ud. Det gider jeg ikke se på det der. Morten Bæk. Ej.
til Albers ind i stedet for. Andreas Albers kom ind. Gjorde det godt her for nylig mod Lyngby, så kunne jo være, at han lige kunne komme ind og afgøre det. Sige, eller ved at være træt. Det er godt, det er sidste kamp inden sæsonen er slut. Sætter Jeff Mensah op på en offensiv, Jens Jakob Thomasen ned på en midtbanen. Sætter også Jakob Bund ud til Alexander Fischen. Han går lige holde til lige en halv time nu her. Det bliver han simpelthen nødt til. Sjæl med frisbakke. Ryger langt forbi. Han har jo spillet så godt alle de andre kampe, mand. Sådan der. Jeff Mensah. Så er der sted. Albers, kom nu frem med dig. Albers, han løber slet ikke for den. Overhovedet. Sat for lidt mere offensivt. Sjæl. Frispark. Kom nu. Markusen. Nej, straf. Nej. Sådan, mand. God redning. God redning. Så, nu skal I godt nok takle, altså. Eller hvad hedder det? Kom op og score et mål. Jeg vil vinde den her kamp. Vi skal simpelthen vinde den her kamp. Vi kan godt nøjes med udgjort, men... Tabten, det vil jeg helst gerne undgå der. Nå. Om lidt, der skal vi lige snakke lidt om transfers. Om vi skal have solgt eller købt nogle nye spillere. Sjæl. Kom nu lige det sidste, drenge. Frister. Spiller ind over til Sjæl. Røgkær, skyd! Okay, vi prøver lige det sidste hug her. Så Røgkær op angrebet. Sammen med Jeff Mensah. Prøv lige noget sidste satsning her. Jeg skal kameraet lige følge med. Tak, Røgkær. Afsted. Det blev hvis vi 0-0, tror jeg. Men 15 skud og 7 på mål. Det skal vi have lidt mere ud af, for at være helt ærlig. Ej, jeg skulle lige tro, at det var dommeren, der skulle til at skyde frispark der. Røg her. Jeg tror, det er sidste chance nu. Det var det også. Det slutter 0-0 mod Lyngby. Ja, kom nu fløjt nu den, ja. 0-0. Det kunne godt have været bedre. Lidt træls måde at slutte en god forårssæson af på, men sådan er det jo. Men i hvert fald, så er vi igennem foråret. Og række kampe i... Nej, vi er igennem efteråret, skulle jeg. Undskyld. Og vi skal til foråret. Start igen den 3. Det vil sige, nu har vi en lang pause, hvor jeg skal have fundet ud af, er der nogen, der skal væk? Skal vi have solgt nogen? Skal vi have købt nogen? Jeg kunne godt tænke mig at skille mig af med angriber. Altså Albers kunne jeg godt finde på at skille mig med. Moses, Morten Bæk for den sags skyld også. Og så få nogle helt nye kræfter ind. Kunne jeg virkelig godt tænke mig. Så de tre spillere, det er i hvert fald i farzonen for at smutte. Og ryge ud. Problemet er bare, at vi har ikke det helt vildt at gøre med budgetmæssigt. Plus at vi har også selv et budget, der er virkelig, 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 virkelig skidt lige nu. Vi har minus, stor minus, 11 millioner. Så kom af med lidt nogle løntunge spillere. Det vil bestemt heller ikke gøre noget. Og så måske få nogle nye angriber ind. Det er ikke sikkert, vi får dem solgt. Tvivler jeg faktisk lidt på, at vi kan. Men det er da værd at gøre et forsøg.
Midtbanen synes jeg fungerer rigtig godt. Det er godt, vi har lejet Jens Jakob Thomasen. Overvejer, at man skulle se, om man kunne forlænge hans lejeaftale til næste sæson. Kan man ikke lige øjeblikket, men kunne være en mulighed. Venstre bak, der har vi jo sådan set Knudsen. Fredsted. Simon Trier skal tage lidt mere spilletid, tror jeg. Fredsted ved jeg ikke, om vi skal prøve at skille os af med os. Han er ikke så meget værd, hans kontrakt udløber også her til sommer. Hvornår kan udløbe Morten Bæk? Det er også sommeren. Christian Moses, det er 21. Og Albers, det er også til sommer. Så hvis vi ikke får solgt hverken Morten Bæk, Moses eller Albers, jamen, så er der en del af kontrakterne, der udløber. Så er det jo sådan set væk fra klubben. Så ja, jeg tror, det er alt for dit afsnit. Tak fordi I har set med i den her uge. Det var det fornøjelse at lave lidt manager-gejl til jer. Som jeg ser, så har jeg fået green screen. Så nu er det kun mig, der er her. Så tak fordi I så med. Kan I have det godt.